er der mindre ild heroppe? Jeg synes, jeg gaber mere. Det dukker helt vildt nu. Ja. Du vil dreje den? Ja, det gør det. Nå, er du klar, Stefan? Ja. Er du spændt? Er du spændt? Spændt fast, altså. Det er du også, Jacob? Ja. Godt. Jeg tjekker lige, hvor du er henne. Okay, er du klar? Kan du mærke det? Fuck, jeg kunne mærke det meget. Vi flyver lige her, og så flyver vi lidt op. Jeg prøver at trykke en gang på toppen med kameraet. Ja, ja. Den er tændt nu. Ja. Get after it, here it comes. Feet. I got you, buddy. Buddy, got you, my boss. Bubble. Hey, Bill, y'all right? 380. Your correction, 300. I was freaking out there for a... Oh. Okay, squeeze. Back? Oh, what the f***? You back? I'm back. Alright. Oh. You said you wanted it. Oh! Ashwin is Dash, runway 6 winds 030 at 14. Check wheels down, clear to land. Dash is cleared to land, 3 grand. Please.